Hej. Hvis der er nogen, der kigger på den her video, så vil de nok kunne se, at det her det er ikke Danmark. Men det er det alligevel, fordi vi er ved at bygge et lille Danmark hernede. Det er et område, hvor der er meget grønt. Der er aldrig tørt her. Der er skov op på de bjerge deroppe. Den er kald. Bliver nok meget snart min. Det er jord her. Ned til træerne og så over. Jeg har en lille halvtynde land. Det er også noget, som jeg kan kalde mit for de næste 3 år. Jeg bor på... Den bliver bygget på en farm, en familiefarm. Så jeg bliver en del af deres community hernede. De lever meget simpelt, uden elektricitet. Det passer ikke. De har elektricitet, men alle de her ting, vi har hjemme i Danmark, som gør os afhængige af elektricitet, det har de ikke. Men det skaber en tryghed at bo sammen med nogle mennesker. Og det er så mig, der har fundet det hus, de er ved at bygge her. Så det er her, jeg får et hjem i de næste 3 år. Eller et af mine hjem, fordi lille Danmark, den vil opstå på andre steder, 2 andre steder, hvor jeg også får bygget et lille hus. Og det er egentlig med formål om at lave nogle små communities, først og fremmest for os selv, men også for andre, som kan være interesseret i at komme herned. Nogle af de ting, jeg lægger vægt på hernede, det er et dejligt klima. Her der er det ligesom en dansk sommer. Det regner sådan med meget jævne mellemrum. I kan se, at majsen er meget frodig jord. Der er aldrig tørketid her. Det er et område lige ved bjergene, så det gør, at de altid har regn. De har ikke de her tørketider, som de ellers har. Her er der lige blevet plantet kål. Alt bliver lavet med håndkraft. Der bliver ikke brugt maskiner. Der er kartofler herovre, der er bønner, der er ærter, der er kål og græskar og gule rødder. Og noget af det, vi går meget op i, og som jeg sætter et projekt i gang på, det er også, at vi producerer vores egen frø, fordi i det land, jeg er, der er man også ved at snakke om GMO. Og GMO, det har en genmodificeret, hvor de ikke sætter frø, så det vil sige, at man skal købe det fra de store, der har patenterne på genmodificeret mad eller frø, landbrugsprodukter. Men det er frodigt. Det er dejligt. Og så når vi går herned, der har vi en lille indelukket gård. Der har jeg også en lille lejlighed, der bor jeg nu. Og der er en lille butik. Jeg kan altid gå ud og hente frugt og alt hvad jeg har brug for. Det koster nærmest ingen penge. Jeg betaler omkring 125 kroner om måneden for at leje min lille hybel dernede. Så har jeg min bil. Det er transport er dyrt hernede, fordi det er stort set de samme priser på benzin. Lidt billigere. Det er omkring 10 kroner per liter. Men ellers så er det et skønt område, hvor man kan føle sig tryg, varm, mæt, vel tilpas, fri, fordi at der er masser af områder, man kan godt. Nu kan I se, at jeg går den her vej. Jeg behøver ikke at gå ud på nogen vej og møde en masse mennesker. Og byen den ligger sådan en lille kilometer fra. Så det er sådan lige en introduktion til lille Danmark, hvor vi prøver at bygge op hernede, og indtil videre har 3 steder.
Men der kommer sandsynligvis flere. Hej hej derhjemme.